Der er smukt og idyllisk her ved Mariager Fjord. Blankt vand, stille vejr. Men vi tager lige et kig under overfladen også. Der kan vi se fedtemøg, søsalat i store mængder fra opblomstringen efter de store kvælstofudvaskninger fra landbruget. Det ligger på bunden og er ved at dø og rådne og skabe iltsvind. Og det er endda så kraftigt, at man kan se de lyse partier her. Der er svovlbakterier ved at omsætte de døde søsalat, fordi der simpelthen ikke er ilt nok. Derfor så udfældes der hvid svovlsulfat af svovlbakterierne. De ligger overalt, søsalaten. Bunden er dækket her i det her område fuldstændig. Det er en enorm potentiel iltsvindsbombe. Der stinker og fælt af rådne æg og svovl. Og mange steder langs kysten er de døde søsalat eller døende søsalat simpelthen bare skyllet ind og ligger i bræmmer. Der er alt for meget kvælstof i Mariager Fjord. Og det har stået på i snesevis af år. Kan det da aldrig stoppe? Øv.